I det her kapitel skal du lære om den første af de fire regningsarter. Den første af de fire regningsarter hedder plus. De fire regningsarter er plus, minus, gange og dividere. Tegnet for plus kender du sikkert allerede. Det er nemlig det, vi kalder et plus. Prøv at se på din lommeregner, om du kan finde plus-tasten. Nogle gange kalder vi også plus for addition. I det her kursus bruger vi kun udtrykket plus, men du kan godt komme ud for at høre addition. De fleste mennesker kan lægge tal sammen, altså plusse tal sammen. Men nu ser vi lige lidt på det alligevel. Vi bruger tre forskellige udtryk for det med at lægge tal sammen. Vi bruger udtrykket at lægge tal sammen. Vi bruger også udtrykket at plusse tal sammen. Og sidst, men ikke mindst, kan man også godt komme ud for at høre udtrykket at addere tal sammen. Der er dobbelt D i addere. Sådan der. Det mest almindelige er at lægge tal sammen eller at plusse tal sammen. Og i det her kursus kommer vi næsten udelukkende til at bruge toeren, nemlig at plusse tal sammen. Når man snakker om at plusse tal sammen, så er det bedste eksempel, man kan give, det er at bruge det, der hedder købmandsregning. Købmandsregning er regning med ting, man kan købe. Det behøver ikke nødvendigvis at være ting, man kan købe i købmanden. Det kan også være cykler, eller tøj, eller biler, eller alle mulige andre ting. Altså varer, man kan købe. Vi prøver at lave et eksempel. Hernede for neden på papiret har jeg tegnet et lille skilt. Det er et isskilt. Så nu prøver vi at lege lidt med tanken om, at vi skal købe nogle is. Når man plusser, og når man regner generelt, har man nogle hjælpemidler. Du har et, din lommeregner. Den må du gerne finde frem. To, så har du naturligvis dit hoved. Det skal vi også have sat gang i. 3. Så kan man, når man plusser, bruge det, der hedder en tallinje. Den kan du se allernederst på papiret. En tallinje er bare en linje, der går fra 0 og hele vejen op til, i det her tilfælde, 35. Den kunne også have gået til 40 eller 50 eller endnu længere. Men her på mit papir kan der kun lige være til 35. Lad os prøve at lave et eksempel. Vi forestiller os, at vi skal købe to is. Vi skal købe en ispind, og vi skal købe en isbåd. Nu kigger vi på prisskiltet. Vi kan se, at en ispind koster 5 kroner, og en isbåd koster 10 kroner. Når vi skal skrive det op som et plusstykke, skriver vi 5 kroner plus 10 kroner. Så skriver vi et lighedstegn. Nu har vi tre hjælpemidler. Vi har vores lommeregner, vores hoved og vores tallinje. Lad os starte med hovedet. 5 plus 10. Den er ikke så svær. Det kan vi næsten godt regne ud, at det giver 15. Men lad os lige prøve at se på tallinjen. Hvis vi starter her ved 0 og siger, at den første ting, vi køber, koster 5 kroner. Det kan vi markere sådan her. 5 kroner. Den næste ting, vi køber, koster 10 kroner. Men vi har allerede købt noget for 5 kroner, så vi starter her ved 5. Så lægger vi 10 oveni. Det ser sådan her ud. 10 kroner. Og min sanden, om ikke vi ender op på 15. Så vi kan med ret stor sikkerhed skrive, at 5 kroner plus 10 kroner giver 15 kroner.
Når man skriver et resultat på den her måde, skal man huske at sætte to streger under. Det betyder, at man er færdig med at regne. Vi kan også bruge vores lommeregner. Prøv at finde din lommeregner frem og tast samtidig med, at vi skriver. Vi taster 5, så taster vi plus-tasten, så taster vi 10, og så taster vi på lighedstegnet. Nu skulle lommeregnernes display meget gerne vise 15 kroner. Det er meget vigtigt, at man øver sig i at regne i hovedet. Især nu her, når tallene ikke er alt for store. Det er også vigtigt, at man øver sig i at regne på sin lommeregner. Men det er op til dig, hvor meget du vil regne i hovedet, og hvor meget du vil regne på din lommeregner. Lad os prøve et eksempel mere. Den her gang vil vi gerne købe en isbåd og en isvaffel. Hvis du ser på prisskiltet, kan vi se, at isbåden koster 10 kroner plus isvaflen, som koster 15 kroner. Lighedstegn. Lad os prøve at regne i hovedet. 10 plus 15. Det vil sige, at vi tager 10 og tæller 15 oveni. Det giver alt i alt 25 kroner. Og vi husker at sætte to streger nedenunder, for vi er færdige med at regne. Hvis vi taster på lommeregneren, taster vi 10 plus 15 lighedstegn. Så siger lommeregneren 25. Hvis vi nu forestiller os, at vores opgave havde været at købe en isvaffel og en isbåd. Altså i princippet det samme som lige ovenover, bare i en anden rækkefølge. Hvad mon så svaret havde været? Jo, lad os se. En isvaffel til 15 kroner plus en isbåd til 10 kroner, 15, og så tæller vi 10 oveni, giver også 25 kroner. Det er fordi, når man regner plusstykker, så er rækkefølgen ligegyldig. Det er ikke tilfældet med de andre regneoperationer, men med plus må man selv bestemme, hvilken en man tager først. Du har nu fået en meget kort introduktion til plusstykker, og du er nu klar til at regne nogle eksempler selv.